Side 19. Opgave 1. På opgaven står der: Vil du måle i millimeter, centimeter, meter eller kilometer? Sæt kryds. Du skal sætte kryds i en af cirklerne ved hvert billede. Den første af cirklerne er millimeter. Det er de små streger på din lineal. Den næste cirkel er centimeter. Det er tallene på din lineal. Den næste cirkel er meter. Det er lige så langt som et langt skridt eller de store linealer, din skole har. Den sidste cirkel er kilometer. 1 kilometer er 1000 meter. Det er lige så langt som en kort cykeltur. Husk, at millimeter er det mindste. Efter det er centimeter det mindste. Så kommer meter som det anden længste. Og så kommer kilometer som det længste. Så hvis man skal måle noget meget småt, er det nok bedst at bruge millimeter. Skal man måle noget, som stadig er småt, men lidt større, er det bedst at bruge centimeter. Skal man måle noget, som er på størrelse med mennesker eller en bil eller et hus, er det bedst at bruge meter. Og skal man måle noget, som er meget langt, f.eks. et land eller en ø eller en lang løbetur, så er kilometer det bedste at bruge. I opgaven skal du bestemme, hvad der er bedst at måle tingene på billederne i. Her skal du måle, hvor lang en cykel er. Vil du helst måle den i millimeter, centimeter, meter eller kilometer? Sæt kryds i det, som du tror er smartest at bruge, når man skal måle cyklen. Husk, det er ikke en cykeltur, de snakker om her. Det er selve cyklen, du skal måle. Her skal du måle, hvor langt der er fra Danmark til Paris i Frankrig. Du skal sætte kryds i den type mål, du synes er smartest at bruge, millimeter, centimeter, meter eller kilometer. Her skal du sætte kryds i det, som er bedst at måle en blåhval med. Her er det en mobiltelefon, du skal måle. Her er det en skrue. Her er det en farveblyant, et chippetov, en cykeltur fra dit hus til din skole, en knappenål, og her er det mellem to byer. Du skal altså sætte kryds ved det, som er smartest at bruge, når du skal måle det.